Dag. Det her, det er mig og Asger Bassens første video til vores kanal, som hedder Asger Dejen, som I måske nok har fundet ud af, siden I sidder og ser videoen. Ja, har du noget at sige? Nej, men altså, vi vil fortælle lidt om, hvad vi vil lave af videoer, og hvad vi ikke vil lave. Ja. Vi kan starte med det negative. Vi vil ikke lave sådan noget gameplay, hvor man kan se os sidde og spille. Fordi det har vi ikke udstyr til. I skal tænke på, det her det er filmet fra en iPad af. Så. Og ja, vi vil lave meget. Altså, vi vil lave en hel del med os. Og hvor vi laver et eller andet spas. Spøjs, eller måske også tage med i skole. Det var sjovt. Det kunne fandme være sjovt. Ja, det kunne. Det kunne kraftigt være sjovt. Sådan en hel dag, hvor man bare starter. Vågn. Yeah! Så bare man vågner op. Og så tage en med i skole. Sådan, altså filme i skolen. Sådan, for det er vores skole-iPad. Altså vi er ikke brødre. Nej, bare rolig. Jeg er meget kønnere end Asger. Men altså det var det. Så jeg håber I vil nyde det og se de andre videoer der kommer ind. Farvel op.